Kunstnere samles 14 dage i Skagen. Lad os prøve at glemme de der Skagensmanerne lidt, og så bare ligesom, se, hvad der sådan kan komme ud af det. De skal hver lave et værk og udstille sammen. Jeg kan næsten ikke få vejret mit visuelle vejr. Men jeg kan i hvert fald ikke arbejde derinde, det er lidt svært. De har ikke nogen idé om, om der er noget af det her, der bliver til noget. Hvad tænker du om det her måde, jeg maler på i forhold til dig? Altså? Kunstnerkolonien i Skagen. Ny serie søndag kl. 21 på DR2. Aren't you something to admire? 'Cause you're shining something like a mirror, and I can't help but notice you reflect in this heart of mine.